afsat sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et emblem i Black Ops 3. Det du gør, det er, at du trykker på Options-knappen på dit PlayStation 4 joystick. Eller Start-knappen, hvis du er på PlayStation 3. Den trykker du så på. Så kan I se alt det her. Der er en masse ting at vælge imellem. Så går jeg så op på den, der hedder Emblem. Emblems på engelsk. Og så trykker jeg så Create New. Så trykker jeg bare på det der mærkeligt nede i bunden, hvor der er plus. Og så kan I så bare sidde der ved et eller andet. Ja. Bare lave et eller andet emblem. Så kan I sætte noget ekstra på, så kan man lave sådan en fucked up high her. Så må jeg lave den blå ved at trykke trekant. Må lige lave en til. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med til denne video her, og håber, at I kunne bruge den til noget. Ses næste gang.